afslutning. Okay. Nu skal vi så se en kamp mellem svenskeren Giovanni Alvarez, særdeles hårdslående, og Paolo Ferrara fra Italien. Lad os lige møde Alvarez. Hvad vil det betyde at få din første titel? Ja, det er jo bra at få en sådan chance for at komme op endnu højere, va? Så det er en stor grej for mig, og jeg kommer i alt for det her, for at komme op endnu højere op. Du har sparet meget sammen med Mikkel Kessler og Martin Nielsen. Hvordan er din kampform? Ja, den er god, så det kommer og både er godt til i morgen. Hvad er planen for kampen? Jeg bukser, var smart og taktisk, og holde rækvidd, anvende jabben, og var snab. Er det en kamp, der kommer til at gå alle runder? Ja, det viser sig, va? Alt kan ske i buksningen, så det kan gå snabbare. Så her har vi altså 100 gram forskel på de to kompetenter. Ja, alt kan i hvert fald ske, når Alvarez er i ringen, og Mogens Nyman deroppe er klar til at annoncere denne kamp om EBU, EU-mesterskabet i letsværvægt. Ja, så har vi fået begge bokserne i ringen, og jeg skal nu fortælle, at vi er klar til, at vi skal se Giovanni Alvarez i hans første store titelkamp. Kampen i aften, den bokses som EBU's EU-mesterskab. Og den bokses i let sværvægt indtil 10 omgange. Og jeg går ud fra, jeg har ikke fået noget at vide i min høresnegl, at der kommer, nu kommer flagene i hvert fald, så jeg vil næsten også tro, at vi er klar til de to nationalmelodier. Ja, tak.
Jeg skal lige præsentere supervisoren til denne kamp. Er fra Finland, hedder P.R.T. Augustin. Dommere har vi som sidedommer, José Villas Müller. Vi har Larry O'Connell. Og vi har kampleder, der har vi Bella Florian fra Ungarn, mine damer og herrer. Jeg vil godt lige have lov til at præsentere Paolo Ferreira fra Italien. Han er 33 år, vejer 79,3 kilo. Den officielle udfordrer har bokset 23 professionelle kampe med sejre i de 18. En kamp er en uafgjort, og kun 4 gange har han forladt ringen som taber. Og 6 af de 18 sejre, de er vundet på knockout fra Italien, Paolo Ferreira. Og her på min højre side, ved siden af, der har vi så kære venner. Vi skal igen hilse på vores svenske ven, 24-årige Giovanni Alvarez. Han har bokset 14 professionelle kampe, alle for Team Palle, og alle er vundet. Han står nu klar til sin rigtig store første prøve, kampen om EBU's EU-mesterskab. Men tro mig, han er på vej mod meget større mål. Han vejer i aften 79,2 kilo. Mine damer og herrer, ubesejret Giovanni Alvarez! Altså den ubesejrede svensker her til venstre billede, Alvarez mod Ferreira, og når en svensk bokser bokser for Måns Palle, så hænger det jo blandt andet sammen med, at professionel boksning ikke er til at de svage. Alvarez her særdeles hårdt slående, og som Måns Nyman sagde, en mand, der når han forhåbentlig og formentlig har taget det her EU-mesterskab, er moden til større opgaver. Men han har også svaghed, han siger. Ja, han har haft tendenser, specielt i starten af karrieren, til at sådan ligesom ryge ind i et lidt monotont tempo. Men jeg må indrømme, at, at de seneste kampe her har vist en klar udvikling. Og en udvikling, der har gjort, at han selvfølgelig er blevet moden til den her kamp. Og det er en god modstander, han er op imod. Meget rutineret, har prøvet at bokse titelkampe, både om rummesterskabet og om det seneste mesterskab. Så det er en pæn stor mundfuld på Giovanni. Han kan ikke bare betragte det som en walkover, bestemt ikke. Og med den udvikling, han har vist her på det seneste, berettiger fuldt ud den her kamp. Og jeg håber selvfølgelig for ham, at han kommer godt ud af den. Og så med fint overblik i øjeblikket. Og ja, han meget fornuftigt lige med tætte parader, kigger sin modstander an og prøver at holde det i gang via jabbe. Har lige haft højre hånd fremme en enkelt gang. Men jabbe er kommet godt i gang, og han virker bevægelig og virkelig mere smidig, end han tidligere karrieren har vist. Italieneren med en tendens til specielt at tabe højre hånden, det kan give plads for Alvarez venstre. Vent, ikke så stille! God overkort! Godt slået! Stærk overkort! 1 minut, ja! Ikke så stille, Giovanni! Sådan, ja! Så højre ned nu! Og der er plads til både Giovannis venstre og den farlige højre her. Han taber paraderne, italieneren, når han går ind. Sådan, ja. Godt, Giovanni, det der. Venstre, venstre. Stik venstre, han ser ham. Dybt i stedet, når Giovanni fyrer dem af. Den der går ned med hovedet, Giovanni. Lige oppe. Sådan, ja. Ja, det tegner umiddelbart til at blive en underholdende og aggressiv kamp. Han vil i hvert fald noget i tænen og kommer fremad, og kan Giovanni holde til det, så er han en klippe her. Ja. Han har også lige fået en grim bule i panden, Giovanni. Ja, det var lige præcis det, som Rikard Olsen advarede mod før. Han skal passe på ikke at stikke hovedet ned i italieneren, når han kommer. Der synes meget nødigt at holde på den der, fordi så tror jeg først, at jeg synes, at jeg lige kommer i gang. Paddy Bøhn er derop. Ion har været med. Ja, i snart minskalder hos Måns Palle. Lidt mere lige på ham. Lidt mere lige på ham. Det er ikke så stille foran ham, men det vælger rundt i ringen, ikke? Ja.
bevæger rundt i ringen, du står stille foran ham. Lad være med det, ikke? Lad være med at gå ned med hovedet. Bliv op og slød din 1-2. Prøv lige mærke til det teamarbejde her, Richard Olsen. Iskold og Newton giver instrukser. Paddy Bøhn, cutmanden, arbejder. Og det er de uafhængige, og Giovanni Alvarez bevarer hovedet koldt. Der er ikke noget med panik eller noget som helst. Og det er det, det handler om. Det handler om, at bokseren får den ro og ikke skal føle sig panisk over, at der, han har fået en skade, men at der er ro i hjørnet, og hver mand passer sit job. Meget vigtigt. Ja, den jævne sig lidt ud. Holder væk med dit jab. Han har haft et par gange succes med en uppercut. Den ligger han altså til. Når han kommer faren ind. Altså også plads til et vildt forsvigt der. Italienerne taber. Han er farlig med det hoved hele tiden, når han går frem. Ja. Og en god overkort igen. Ja, ud med det jab. Brems ham. Han skal bremses hver gang, han forsøger at komme frem. Man kan godt mærke, Paul Vares nu, at han er en lille bitte smule mere forsigtig, efter han har fået den bule i panden der. Ja, men han har ikke begyndt at føle sig presset baglæns. Han skal ligesom kontrollere forløbet og gerne gå til begge sider, men det skal være bag det jab. Sådan så han hele tiden lige har afstand og føler sådan der. Det er igen. Noget andet mønster end i første omgang, hvor det var Alvarez, der for ringens midte faktisk stod stille og roligt dirigeret. Nu kommer I til hende, og fremad så kommer venstre hånden her for svenskeren. Ikke ned med hovedet. Sådan, ja. Og det er det, han skal kontrollere det og gerne tage et skridt baglæns ud til siderne, bag det jab, og så slår kontra. Vælter, kom fast med den! Ja, det er flot også. Det var en flot benarbejde også, ja. Svenskeren. Det koster lidt kræfter, det gør det. Og det er jo altså en kamp, der er sat til 10 omgange, og det er ikke længder, som Alvarez plejer at være ude i, og har faktisk ikke været ude i det, i og med det er hans første store titelkamp. Kom før, sådan ja! Men han har jo fået fremragende sparring af Rudi og Kessler heroppe, så vi må gå ud fra, at formen den er i top. God omgang. Og det virker som om, at Pelle har fået styr på hulen. Nu skal du gå lidt mere på ham. Ja, lidt mere på ham. Ind og slå 1-2. Ja, og så tage venstrehugget med. Venstrehug lige højre, og så venstrehug. Ja, han er åben for det venstrehug nedefra. Ja, så går han måske nedefra. Ja. Er du med? Jeg har været den venstre, som jeg gerne vil have ham til at bruge, samtidig med at han bevæger sig væk. Så han hele tiden mærker, at han er der. Lidt mere balance i benene, når han slår. Flot boksen. God boksen. Ja, det er Richard opfordret til i ringhjørnet. Det var at bruge venstre lidt mere. Venstre hook, sagde han, og der er også plads til venstre sving, specielt når vores italienske rutinerede herre på de 33 år over, når han taber paraderne en anelse. Men, lad os se.
Jamen, han er aggressiv, og han har sådan et højere sving der, der hvis Giovanni han tager sin venstre hånd for meget, så kan han risikere at blive klippet af sådan et kort højre deroppe over venstre hånden, som der. Giovanni er også begyndt at gå fremad og styre tingene sin vej. Det man så kan sige, at vi ser en om, det er, at trods alt har han kun 6 nok afsejret karriere, men som bekendt, hvis slaget og rammer rent, så er det ikke styrken, der er afgørende. Så hvis den klipper rent ind på Giovannis kæbe der, så kan det gå galt. Men indtil videre har svenskeren pænt styrke i den videre. Ja, den her omgang har Giovanni valgt en lidt anden taktik. Han bliver nu stående og prøver at presse tænderne bagud. Det er sådan set fornuftigt nok. Han sparer nogle kræfter, og jeg tror faktisk også, at italienernes boksstil er beregnet til at gå fremad hele tiden, så på den måde kunne han måske gå ind og få en større åbning. Der var jeg godt venstre hug. Men et hårdt tempo. Helt rigtigt, han sender ikke sig. Prøv at mærke, hvordan han står solidt på sine fødder nu. Han varer sig. Flytter sig næsten ikke. Nej, man kan også se i tingene, at han bliver lidt mere frustreret i sin boksning. Og det koster kræfter, den boksestil, italienerne har her. Han begynder, synes jeg, allerede at hive en lille bitte smule. Efterværet. 7 lange omgange kan der vente efter den her, hvis vi skal gå tid med. Ja, det føles som om det går hurtigt. Det er selvfølgelig fordi det er tempofyldt, og der er gode slagvekslinger. Ja, det er godt arbejde på den indre linje af Giovanni der. Jeg tror faktisk, hvis han kunne forsøge med et venstre hook til leveren, at han kunne få succes med det, fordi han løfter hænderne op foran hovedet i scenen. Stil, det er, at han kommer hovedet først, og Giovanni har nu flere gange slået ham lige oven i panden. Og det er altså med fare for at få nogle håndskader. Når du rammer lige oven i panden. Men her vi går ind til 4. omgang. Giovanni Alvarez foran på point i en kamp med stor intensitet og nydelig boksning. Godt, forsøgt at variere her, så prøv, om man kan komme ind med noget af det dybe arbejde, der kunne suge lidt mere luft ud af italieneren. Farligt i armsving her.
bestemt en kompetent, rutineret herre, Ferrara. Ja, de står rigtig godt, så den kan sit bokse på mig. God højre giv også igen der. Jeg ser, det trækker lidt luft ud af Ferrara. Og indtil videre passer Alvarez godt på sig selv med paraderne. Mange af Ferrara slag havner i Alvarez parader. Ja, han må ikke glemme sit jab. Giovanni, det skal stadigvæk køre. Det er god højre. Ikke dernede med hovedet, ikke dernede med hovedet. Ude med djerne, ikke tæv på regnet. Hun var lige til stående, var det Vars. Ah, der var den højre hånd. Ja, god højre hånd, ja. De har så startet i det forrygende tempo de første tre omgange, så det må jo være tilladt at tage. Så tak for tempeskøren, så kampen stoppes. Har fået en øjenskade, det synes jeg også. Og ja, den dybe venstre, vi snakkede om i forrige omgang, den var ikke for dyb. Nej, den kunne han ikke lide. Ja, der er. Bare til over i stolen op. Ja, der virker lidt. Nu går den virke en lille smule mismodet. Ferrara. Fået en lille fane. Ja, der er en lille skade over venstre øjenbryn her. Ja, der kan du se forskellen, ikke? Med Paddy Byrne og hans skadefører. Han var straks over den og straks i gang med at behandle den deroppe, hvor han sidder nede i stolen. De ikke engang kom i gang med at lappe den først nu, for han er adrenalin i flængen, ikke? Betydningen af at have en professionel topklasse cutman i ringhjørnet er uvurderlig. Ja, han var med helt tilbage i din tid. Ja. Han er 76 år, Paddy Byrne. Det er fantastisk. Men han fortsætter ufortrøden, må man sige. Ferrara. Stadig bevarer Alvarez overblikket her i EU-mesterskabskampen. Det man så kan spørge sig selv om, det er, hvor stort springet er fra at være EU-mester så til at komme op i den rigtige EM-rækkefølge, altså til de rigtige Europa-kampe. Jo, men altså jeg vil sige, for Giovannis vedkommende kunne det lige så godt have været en rigtig Europa-mesterskabskamp i EU-regi, men det her er i hvert fald med til at give ham yderligere rutine. Alene det at forberede sig til en titelkamp er et nyt kapitel i hver boksers karriere. Han har i hvert fald været en udmærket sparringspartner for vores på mellemvægter ude i Sinkos træningslokale Alvarez her. Det synes jeg også er godt at se, Giovanni. Det er hans variation. Faktisk i de forskellige omgange, så bevæger han sig så. Slår han stille, slår han dybt, slår han højt. Det er du lige højre. Fuldstændig nøgtern og kalkulerende er han. Ja, det er flot bokser, det må jeg sige. Meget smukt. Jeg må påstå, det er noget af det flotteste, jeg har set ham bokse i sin karriere. Og op
uppercut, prøver han lige en gang til, og så ender der. Der skal et mindre mirakel til, tror jeg, hvis Ferrara skal gå. Så han giver 10 omgang. Der bliver der slidt nu, Italien. Kør den igen, kør den igen! Ramme hovedet, Giovanni! Ikke det hernede med hovedet! Ramme hovedet, Giovanni! Ramme hovedet, Giovanni! Ramme hovedet, Giovanni! Venstre! Venstre hugget med! Der er utrolig flot krop bag støvende, når Lars støder. Sådan. Det er også godt at se, det er hans, hans koncentration. Han er utrolig fokuseret. Sådan, vend den om, sådan, se på min hånd, vend den sådan, og så glod den ind, ikke? Er du med? Ja. Godt. Det er godt, at han er glad lidt over sin venstre hånd, Giovanni. Han har beskadet den en lille smule, og derved ikke kan slå helt igennem. Og det er selvfølgelig et handicap. Og her ser vi så igen, hvordan Alvarez kommer ind med hele kroppen bag venstre hånden her. Og det er jo snakket om i starten med, at Alvarez skulle passe på ikke at ramme ned i panden på italieneren. Sådan en rigtig venstre dyb lige i solarplexus der, så tror jeg, Ferrara der, han er ved at være færdig. Han er sej i sig. Det må man sige, han har taget med dig kroppen og fortsat ufortrykket. Han er sej. En banana. God højre der. Lidt der er at lave for kamplederen, ja. Altså hvor rent den her kamp der er. Han går rundt som en anden tilskuer og betragter, hvad der sker. Han skal næsten ikke ind og gribe ind. Nej. Men det er også fordi, når de kommer ind for, så bliver der arbejdet derinde. Der er ingen af dem, der forsøger at holde eller genere den anden. Det er arbejde for pengene. Paraderne, dobbeltparaderne op og passer godt på sig selv. Men det er klart, har han lidt problemer med venstre hånd, så kan det selvfølgelig være svært hele tiden at holde ham beskæftiget og holde ham på afstand. Hørte du om sige det, eller var det bare på hans sæt? Ja, det kom efter anden omgang. Okay. Der nævnte han det lidt, og så havde de lige op til lidt snak her i den forrige pause. Han støder ikke helt i bund med venstre hånden, han trækker den lidt hver gang, han kan markere den, og så trækker han præcis. Men som du sagde før, så skal man måske prøve at slå lidt dybt. Det virker ikke så hårdt på hånden. Og det man også skal sige, det er, at italieneren, han er klar over det. Han er klar over det, han er farligt. Når han er langt frem. Sidste, kom! 10 sekunder! Ja! Ja. Kom igen, Gjøven, kom! Flot kamp. Rigtig god kamp, der.
se, hvad der skal. Det er lidt, når man ser, hvad der skal, ja? Prøv her. Stik den venstre kort ud, når den kommer mod dig, så lige har hans hoved. Og så kom den ordentligt op og godt med højre hånd. Ja? Han ligger til den op og godt med den højre hånd, ja? Altså, det er også en ny lektie. Kort ud med venstre hånd, ja, i stedet for at støde igennem, og det er fordi Richard er klar over den igen. Det han også prøver at få ham til, det er at tage venstre hånd frem for at ligesom dække synet, og så komme med en uppercut, som han ikke ser. Lad os se, om vi ser. Det er helt tydeligt nu, at Lars er hændet af, at han ikke kan støde den venstre til synligheden helt hårdt igennem. Jeg er spændt på at høre, hvad han siger om det bagefter, for der er ikke det samme bund i venstre, som der var i de første omgang. Nu til det er, at Alvarez skal gå tættere ind på ham. Ikke tættere ind, og så støde en kort højre. Det er godt. Det må jeg gerne følge op, det der. Det er højre dybe også. Og det er lidt tætte lavende øvrigt. Parada. Og højren ind og tapper. Prøv at se den. Det var altså, jeg forsøger at cutte og tage den af for i tvivlen. Nu må han godt forsøge med en uppercut. Lige venstre hånd lidt frem, og så højre uppercut. Der. Man ser, han slår jo næsten dobbelt så meget med højre hånd efter ham. Der, nu er højre hånd igen. Situation, så vil han typisk i starten have brugt venstre hånd til at arbejde ting med. Lige præcis. Han bruger den slet ikke. Synes du, at Jim Reine også har fået en klæning i panden? Nej, det var kun blød fra den anden, tror jeg. Nej, det er en klæning. Det er en klæning. Hvorfor er det? Det er bare arbejde. Det er gode penge. Tyrlig. Hvor stemte det fra på? Gå i marken, Kovar. Præcis højre ind på kæden med ham, og så hug på venstre hånd. Ja, så har vi været to gange. Den ligger der bare. Ja, den bliver ikke brugt. Det er ikke brugt, nej. Der prøver han at slå et sving. Ja, det vidner selvfølgelig om kampens intensitet, at de begge to er mærket for flænger og skadet. Dunk er gået til vaflerne.
helt fast ind i rammen, smitter og angriber så Alvarez. Hvis man skal kritisere lidt Alvarez, så det er lidt det samme tempo, den samme rytme, han bokser i. Han er svært ved lige at komme i gear op, ikke? Jo, man kan sige, at de sidste omgang har været måske lidt mere ensformige grundet formentlig hans skade i venstre hånd, men jeg synes specielt i første 2-3-4 omgange, at der var den variation i det, som man måske har savnet lidt en gang imellem, og han skal i hvert fald have været undskyldig i den her kamp, hvis det viser sig, at det er den venstre hånd, der er skadet, fordi så er det jo en helt anden måde, du er nødt til at vokse på og tage hensyn til. Godt, det er helt usædvanligt, han slår med sin højre hånd 10 gange, hvor han bruger venstre hånd 2 hånd, så er det for at komme ud med det der svind. Præcis. For ligesom lige at have afstanden, den bliver lagt ind. Og man kan vel også sige, hvis det er noget i knoflæderne, så når svinget kommer der udefra, så smerter det vel ikke så meget? Så smerter det ikke på samme måde. Det er jo, hvis du rammer direkte med knoglerne, det smerter ind i hånden. Der var en godt sving. Første gang, at Giovanni han er ude i en 8. omgang. Har aldrig før bokset mere end 6 omgange, så det er også et nyt territorium for ham. Jo. En stærk svensker i en dansk ring. En svensk professionel boksning med i fortiden, da det ikke var buddhisværende, så store navne, som husker de. Bosse Høgberg. Ikke var Johansson, naturligvis ikke mindst den gamle Sværviks verdensmester. Og 60'erne, så skal vi passe på, at vi bliver for nostalgiske. Jeg tror, at det var 50'erne. 50'erne, det var det for første gang, jeg synes, det var 50'erne. Det kunne du godt huske, selvom du er nogen mand. Ladies and gentlemen, we have an announcement. Mr. Mark Reeves, please come to the judges' table. Vi er hele tiden, kører på ham hele tiden. Vælgeren behøves ikke at være så hård, men så kom min hård højre. Ja, der bliver det sagt meget indirekte af Rikard her, at venstre behøver ikke at være så hård, men han kom med en hård højre, ikke? Ja. Det eneste, der måske er, det er, at man går hul på den der, for nu er altså sulten og noget op igen. Den spule i panden der. Jeg kunne slå siden i panden, så det forstyrrer ikke hans syn. Prøver med alt ude i dybt og hook og uppercut og sving. Og det vidner også om en fremragende træningstilstand. Kampen har altså været kørt i et flot tempo. Det var
det så bestemt ikke ud som om, at det var hans intention. Den smuttede. Det var en smutter. Han skal ikke blive for afslappet nu. Det var egentlig gældet om at vise koncentration og stadig være inde i kampen. Er det noget, der har pladet ham tidligere? Det er meget kendt, der er en god højre der, og der er rødstag til den, hvis han kunne følge op på den. Der igen. Så er der, han skal vise energien. Så går ind og slår en dobbelt højre. Jeg tager lidt tilbage. Jeg tror så meget på det her, men derfor skal Giovanni stadig være koncentreret. Giovanni, der jo har en bror, Frederik Alvarez, som også boksede på Mogens Palle i en periode. Ja, man kan sige, om det her det paradoxale er, at han er jo oprindelig italiener. Hans far, som også er ringerne italiener, så... Det mener, det er italiensk mesterskab. Det kan man jo ikke betegne det som, men det kunne da have været. Ja, så man skal ikke høre netop fra det. Han vækser mellem svensk og italiensk. Ja, lige præcis. Så hører det italiensk for faren. Svensk og dansk. Tiende og sidste omgang, the last round. Og tiende og sidste omgang er hele mesterskabskampen her med Giovanni og Lars foran på point i en meget, meget hård og intens kamp. Præget lidt af de sidste 4-5 omgange, at svenskeren sandsynligvis har fået en skade i venstre hånd, der betyder, at han ikke har kunnet slå helt igen, men en sej kamp, en rask kamp. Ja, en rigtig flot kamp med to mandfolk, der har taget, hvad der er kommet, og har givet publikum en fremragende titelkamp. Hårdt for italiener, der har taget, hvad der er kommet, og der er kommet en del. Og bortset fra anden omgang, så har Alvarez stort set styret slaget fra midten og hele tiden cuttet italienerens retræte. Der var lige i anden omgang, hvor han begyndte at bokse lidt anderledes end Lars, men det ændrer sig heldigvis. Ja, han ser noget træt ud efterhånden i tiden, og havde Giovanni lige et gear mere, så ville han kunne afslutte kampen, tror jeg. Men han fortjener næsten at gå tiden ud i tjener. Han har ydet en bra indsats. På. Han havde klaret alle 10 omgange, hvis Alvarez havde haft en venstre hånd, der havde været perfekt. Virker ret defekt.
tør slet ikke bruge den pakke som hele tiden. Godt. Og det vil sige, at Giovanni Alvarez er på vej mod sit første mesterskab, sin første titel i en karriere, der kan bringe ham meget langt. Vi får den applaus, som vi fortjener. Ja, det er godt. Godt, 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 godt. Han er glad i folk. Italien er både kampleder og samtidig dommer. Så han har så afleveret sin dommersæde nede ved, ja, ved dommerbordet efter hver runde. Eller Florian fra Ungarn er han nu altså. Der kan kun være én vinder der, så... Det er en ordentlig boon, han har fået, Giovanni. De bukser fortæller alt om. Mens vi nu også står og venter, så synes jeg sammen, hvis de gik begge bukserne ind. Ja. Mine damer og herrer. Han fortjener også stor ære af kampen. Og hver en krone. Paolo Varela fra Italien og Giovanni Alvarez fra Sverige. Og jeg ved ikke, om der var nogen, der var mærket. Jeg tror slet ikke, at Bella Florian overhovedet var inde i kampen for at sige break en eneste gang. Det var en meget flot kamp. Det var også det, du kom til, Claus. Ja, det er. Det var helt usædvanligt. Ja. Og så kan jeg se, at vi har EBU Supervisor Per T. Augustin og præsidenten for Dansk Professionel Bokseforbund, Jes Andreasen. Og Per T. Augustin, han står med bæltet, og Jes Andreasen, han kommer med kransen. Men jeg skal fortælle, at Larry O'Connell fra England har 100 mod 91. Bella Florian fra Ungarn, 97-91. Og José Villas Müller fra Spanien, 98-90. I damer og herrer, EBU's nye EU-mester fra Sverige, Giovanni Alvarez! Og det er så knægtens første titel. Og han ser glad ud, og det gør hans far for øvrigt også, som står i ringhjørnet. Jes Andreasen, og der skal tage nogle billeder af Giovanni til den svenske presse. Ja, super. Det er stadig en dejlig kamp. Finland, og to herlige bokser, to herlige fighter. Og endnu en gang til Giovanni Alvarez. Tillykke med mesterskabet. Ja, den er jævne så noget. Og ser vi faktisk, hvor flot arbejde, ja, han bygger og har fået noget her. Gratis. Men han må nok forvente, at den
vokser lidt i løbet af natten her. Så og vi kan se, at han har fået en lille bolig pande, skal der skal lige hjem og pleje. Han skal nok ud og lege model i morgen tidlig. Ja, altså, vi sidder her med en EU-mester, Hans Henrik, som har taget sin første titel i karrieren. Kom så med et bud på, hvor langt han kan nå. Jamen, jeg tror, han kan gå hele vejen. Han kan i hvert fald komme op i det niveau, hvor han får chancen. Og alt efter, hvem der må være mester på det tidspunkt, kan man jo ikke vurdere hans muligheder. Men som man bokser i dag, der er han i hvert fald moden til det. Og 5-6 kampe mere, så tror jeg faktisk, at han vil være der. Men omvendt så en lille smule mere rutine nu i de typer kampe her. Det vil gavne ham. Er han naturlig lidt sværvægter, eller vil han med tiden vokse en klasse op til sværvægt? Nej, jeg vil vurdere ham helt klart som naturlig lidt sværvægter. Og meget bekendt har han heller ikke problemer med at gøre lidt sværvægter, og kan fortsætte den udvikling, så vil det være helt naturligt for at føre ham frem videre i lidt sværvægt. Og så er vi klar med et interview med Alvarez. Giovanni, tillykke med din første titel. Det ser ud på dig, som om det var rigtig hårdt. Tak så mycket förresten. Ja, det var en hård kamp. Så det är så i titelmatch. Det kostar att ligga på topp. Först så får du en ordentlig bule i hovedet, och så ser det också ut som om din vänstra hand har tagit skade. Vad är det där sker? Nej, det är sånt man får ta emot i boxningen, va. Det är sånt som händer. Och man måste ju förbereda sig på allt möjligt, va. Så då får man hitta på andra vägar att gå till, va. Utan det är inget att gnälla eller så, utan det är bara att vara stark och hitta på en ny lösning. Men du boxade otroligt flott och flott tekniskt, især i den första halvdelen av kampen. Vad betyder det att det såg ut som om du var nödt till att träcka dig lite på din vänstra hand? Ja, men jag får använda högen, va? Så är det. Och min första titelkamp, jag är glad att för första gången gå nu 10 ronder. Ett stort steg för mig, och jag tar det som en lärdom framöver, va. Så nu vet jag hur det är på titelkampen, va. Och då är det bara att förbättra sina tekniker och allting, va. Men jag är jättenöjd och jag är glad och stolt ikväll. Tusen tack så mycket. Tack så mycket.